Hej. Da jeg var ved at kigge på ny båd, forelskede mig i en Ørnvik. Først var det en 470, som jeg godt kunne tænke mig, men da jeg var ude og kigge på et par stykker, der var ikke i tvivl om, det skulle være 510'eren. Grundet at den er lidt højere i kabinen foran, og selvfølgelig også længere. Men der er lidt andre features, som jeg vil vise her. Og grunden til at jeg laver den video her, det var, jeg har faktisk ikke kunne finde noget på internettet, sådan der beskriver 510'eren med nogle gode billeder og sådan. Så nu tænkte jeg, hvis jeg kunne være behjælpelig med det, så ville jeg prøve det. Båden står på en 1300 kilos trailer, og den er faktisk kun lige nøjagtigt stor nok. Mit sæt, det vejer 1200 kilo med 2 motorer på. Og jeg har lige byttet motoren ud. Der sad en 60 hestes derpå. Der er kommet en lidt større på, og nu er den faktisk op og veje 1250 kilo. Så traileren den er fyldt fuldstændig ud. Og det er selvfølgelig noget, man skal tage med i sin overvejelse, hvis man skal ud og købe en tilsvarende. Båden i sig selv, ved jeg, er flere kaldes for havets Berlingo, da den er pisse praktisk. Men der er mange, der synes, den er grim. Jamen, det er der også. Et og alt, jeg har købt for, det har været de sejlegenskaber, som båden har. Den er utrolig tør, selv i meget sø. Der står du, og du får nærmest ikke noget vand i hovedet. Der er så monteret en 4 hestes. Og der er det nye piskeris. Før sad der en Mercury 60 hestes på. Den er faktisk for lille til båden. Den kan godt med 2 mand ombord, og med den rigtige skrue og sådan noget, kan den godt tage noget belastning og skyde en god marsfart. Men hvis du er en 3-4 mand ombord, så har den forholdsvis svært ved at komme oven ud af vandet, og slæbe en vandski eller en badering, det er fuldstændig umuligt på den. Prøv lige at kravle op her nu. Så er vi kommet ombord. På en af tingene også, som jeg faldt lidt for ved 510'eren frem for 470'eren, det er, at der er indbygget tank i den. Den fylder man på lige her. Tanken ligger hernede i en af de her fine kistbænke, som er, og som faktisk rummer en hel del. Der er en tilsvarende herovre, hvor du har batteri og hovedafbryder og sådan. Kvaliteten på båden, altså på glasfiberarbejdet og sådan, er nogenlunde. Der er nogle steder, hvor jeg synes, at det skinner lidt igennem, at det er en billig båd, men til prisen får man rigtig, rigtig meget af båd. Til den her er der et kaffebord dernede i bunden, og så er der en styrestol. Styrestolen har jeg fået forhøjet lige en lille smule, så man kan kigge ordentligt hen over vindspejlet. Og uden der er nogen, der må hænge mig op på, så mener jeg, at 470'eren, den går selve det her, det går vist kun hertil. Så det tager voldsomt meget af det plads der. Så er der en bænk herovre. Og når vi prøver at gå ned i lokalet her,
Hernede der er børnens fiskestænger. Herinde er der rum til madrassen, når der skal laves fuld soveplads herinde, samt cocktailbord nede bagtil. Også en mangelvare på 470'eren, der er ingenting. Der er det bare lukket af. Og jeg har faktisk fået fortalt, at der er flere her, der har et bitte toilet til at stå derinde. Under hver af de her er der et lille bænk, eller med slået over lidt en bitte opmagasinering i kisten der. Nu har jeg så valgt at sætte en 100 hestes på. Skroget er faktisk kun godkendt til 90 heste. Men med den nye Mercury motor der, så holder den sig faktisk under max kilo, der må hænge på agterspejlet. Og måden det er bygget på er så kraftigt ned i agter. Og de par slagbænke eller kistbænke, der er hver side, som er bygget sammen med agterspejlet, der gør jo, at det bliver utrolig stærkt. Samtidig med nedenunder, der står der nogle spanter, som har fat i glasfiberbunden. Så det er en stærk bagende, så derfor var jeg slet ikke i tvivl, at jeg vil have en 100 hestes frem for en 80 hestes, som den der hedder, eller den der er et nummer mindre, den hedder. Standard på den er der selvfølgelig også lanternelys med en stolpe, der bliver sat på hen bagpå med ankerlyset og super bagbordlyset her. Der er en integreret ankerbrønd. .510'eren her, den er utrolig stabil, når du, altså hvis der er en, der går fra den ene side af båden til den anden, jamen det mærkes nærmest ikke. Og det har noget at gøre med den flade og brede bund, som den har. Ja, det brede udlæg på kanterne der, det har sådan noget at sige. Jeg håber, at der er nogen, der kunne finde brugbare informationer i min lille gården omkring Ørnvik 510. Båden kan varmt anbefales som et alternativ til en helt åben jolle, hvor børn og småfolk og sådan noget, hvis det trækker sammen eller bliver blæsvejr, så har de mulighed for at komme ind i læ her, hvis man sejler på de indre farvande i de kolde, eller ikke i de kolde, men når det begynder at blive lidt koldt, hvor det